Godmorgen, Maria. Nå, har vi sovet godt? Godmorgen. Ja. Du ser lidt trist ud i dag. Ja. Hvor kommer du fra? Jeg er fra hjemmeplejer. Ja. Jeg hedder Christine. Så jeg er ny her i det her område. Ja. Så, men har du fandt din morgenkaffe, og jeg kan se din kop den sted derovre? Nej, jeg har sådan lidt svært ved at synke og sådan, så det er ikke så Nå, godt. jeg skulle da ellers give dig din morgenpille. Nej, det kan jeg ikke have. Ved du hvad, jeg ringer lige til sygeplejersker. Og så vil jeg høre hende om jeg må knuse din pille. Ja, kan du det? Ja, fordi så rører vi dem op i noget yoghurt, og så har du lettere ved at synke dem, fordi så er de helt pulveriseret. Og det må jeg godt. Det er det, jeg ringer til sygeplejersken. Ja. Så lige et øjeblik, så ringer jeg lige til sygeplejersken. Jeg henter lige et kaffe til dig, så kan du få den med af sammen. Ja. Ring. Det er sygeplejerske Camilla. Ja, hej Camilla. Hej. Det er Christine ude fra hjemmeplejer. Jeg er ude ved Maria, og hun har lidt svært ved at synke hendes pille, siger hun. Det går ondt. Ja. Hun siger, det går ondt. Er det ok, at jeg knuser hendes pille, og så kommer jeg min af yoghurt, fordi så er det lettere for hende. Og jeg har en tilfældigvis en pilleknuse med i lommen i dag. Ja, jeg går lige ind og kigger, hvad for nogle piller hun får, og så skal jeg nok lige fortælle dig. Ja, De må godt knuses, så det er helt i orden. det er super. Tak skal du have. Det var så lidt. Nu skal du høre, Maria. Du må gerne være for at få pille. Jeg knuste dem, og det har ikke noget at sige. Det kan du sagt, at det må de pille, du får, nemlig godt. Ja. Så det gør jeg lige, og så hælder jeg lige op i en skål yoghurt til det. Ja, yoghurt, det vil jeg godt have. Ja, det klarer vi lige så. Ja. Øjeblik. Har du ellers sovet godt? Ja. Jeg sov ikke så godt en time. Nå, det var lidt træls. Nå, her er min banan. Skal vi se. Så hælder vi lige lidt op her. Så tager vi lige piller og smiger ud i. Se. Så nu har jeg rørt lidt rundt. Og så kan du bare spise, fordi så får du alle piller samtidig med, at du får dit morgenmad. Er det ikke fint nok? Jo, det er så fint. Det giver meget bedre. Det var dejligt at høre. Det var jo også meningen, at det skulle være det. Så den her pilleknuse, den lader vi jo stående til dem, der kommer og skal give der aftenspille. Så kan vi gøre det samme en gang til. Ja, Så har du et meget lettere, og det kan heller ikke så ondt i hals. så. Om morgenen. Ja, og du får jo navn til nat igen. Ja. Ja, Skal jeg have yoghurt om aftenen? det kan du godt få, men vi kan da finde noget andet, hvis det er. Ja. Okay. Du kan få noget lidt grøg, hvor vi kan komme i. Ja. Eller? Så lad os smutte igen. Kan du have det godt? Morgen. Tak.